Cykelholdet Team Easy On er i Frankrig til verdens hårdeste cykelløb Tour de France. I sidste uge valgte sportsdirektør Henning Primdahl selv at køre bjergetappen på Alpe d'Huez. Desværre gav Pimte Kaiser-Gragt ham Viagra i stedet for koffein, hvilket betød, at Henning Primdahl måtte stå af midt på etappen. I denne uge kører holdet ind i Paris på turens sidste etape. En etape, hvor Henning Primdahl vælger sin helt egen taktik. Faktisk brygget kaffe til dig, Fim. Op på cykel med den. Se at få hældt noget kaffe inden bords. Så får du bare lige en, Bobby. Ending. Skal du sætte nemme vores af. Ach, du lige gør. Så sætte nemme frisk brygget kaffe. Kan vi ikke bare lige komme ind og slå en sove lidt? Ja, jeg er så træt. Hold nu op din sovetryn. Hva? Hold nu op din sovetryn. Man er overhovedet klar over, hvad klokken er. Ja, den er kvart over et. Det ved jeg da. På mand og lygter. Where? Du skal ham på cyklen for helvede, så vi ikke bliver nappet af panseren. Kom så. What is the plan, Henning? For helvede, Pim. Planen er, at lige nu der ligger Armstrong og Ulrik. De ligger der over snorkbobler som en sæk kartofler. Ikke? Yeah. Og hvad er det, vi gør? Vi går til bed nu. Nej, for helvede. Vi skal ikke ind og sove nu. Vi skal vinde turen. Men jeg tror bare, jeg er så træt, at jeg ikke overhovedet kan cykle. Hvor er det, når du bliver gammel? Det kan du op hjemme. Det er da alt for sent tid at være oppe på. Det er det, der er ideen, Bobby. Vi tager satte ned med røven på dem. Og så kører vi den etape i nat. 18 timer til 20 km. Og som jeg siger, det er nu engang den, der kommer først over stregen på Champs-Élysées, der vinder turen. Så skal vi da ugekøre stærkt. Så skal vi sætte dem ugekøre stærkt. Yeah. Så er fuld koncentration, Bobby. Så er du oppe på den store klinge, ikke? Jeg er alt for træt til det. Du sagde dem med sådan en sovepose. Vil du vinde Tour de France? Ja, det ved du. Sagde dem med dig, Pim. Vil du vinde Tour de France? Win what? Vinde Tour de France. I don't know. Du sagde dem med at vinde Tour de France. Jeg sagde dem med at vinde Tour de France. Yeah. Men de ligger derovre og snorkbobler, så vinder vi sagde dem med tur. Team Easy On. På podiet i Frankrig. Det er det, jeg har lovet jer, gutter. Det er det, jeg har lovet jer. Og jeg holder, hvad jeg siger. How come I have, sådan her. I have the coffee in the bottles here. Tag noget kaffe, Pim. Det er nemlig rigtigt. Kom så herover, gutter, så vi kan komme afsted. Er I klar til Champs-Élysées? Hva? Så siger vi 3, 2, 1. Så tager jeg ned med afgang, gutter. Du har kun 18 timer, Bobby. Så tager jeg ned med afgang. Tag røven på de røvhuller. Hva? This way. Nu kan de sætte ned bare venstre. Armstrong og Ulrik. Det er alt for sent til at være oppe på. I was so tired that I was almost sleeping and being awake at the same time because as usual I was on a combination of skunk and sleeping pills. So I dreamt that instead of the bicycle, I was riding a big cushion lopetjes, which is a big lobster. Jeg er lige så træt, så jeg lige vil ønske, at den her cykel den lige var en stor seng. Jeg var simpelthen så træt, for jeg har aldrig prøvet at være op efter klokken 1 før. Og her snakker vi klokken 1 om natten. Det er særligt en af de mest geniale planer, jeg nogensinde har fået. Det er særligt, men det kan jeg sige dig. Den kom lige pludselig. Lige pludselig så kom særligt til mig. Vi er nødt til at gøre et eller andet, fordi de andre de ligger særligt med de her forspring i feltet. Vi er nødt til at gøre et eller andet. Så får jeg særligt med den idé. Vi kører særligt om natten, hva? Ej, det er sat nemlig genialt. Det er genialt, hvis jeg skal være en lille smule, hvis jeg skulle blære mig lidt. Så vil jeg sige, at det er sat nemlig genialt. Hey, hvor skal jeg kæmpe om, Bobby? Oi! Oi! Hvad laver du, Bim? That's nice. It's a fifebunkers, it's a tent. Det er da et vejebejde-telt. Yeah, no, it's a fire by the tilt. But it's a tent. So let's just take 10 minutes in the five bunkers, and then we can cycle on. Kan I lugte? Kan I lugte? Hva? Det er sejren sødme. Det kan jeg sætte nemme sige dig. Når du kører Tour de France, så skal du sætte nemme være klar på lidt af hvert. Der gælder alle knep. I Tour de France, der gælder alle knep, sætte nemme. Så nej, det er sætte nemme genial. Det vil jeg da sige. Det er sætte nemme genial. Hold da kæft, du. Det kan jeg sætte. Se mig lige, hvad satan i helvede er, der foregår.
mig. Nu skal du sataneme holde op. Det er fuldstændig spændende. Nej, nu skal du sataneme holde op. Nej, for satan. Så prøv at filme ind. Nej, for satan dog. Hold da kæft, du. Nej, for helvede, der er et par pensionister. Hva? Så har vi sataneme holde op, bruder. Så skal vi sataneme holde op for. Så kan I få en spand kaffe. Tag nævnt ro, skal vi løgne. Nu skal I se, hvad det er, mor siger her. Hvad? Vi har forvandret en ro, kan det. Så står vi sat hernede op. Så står vi sat hernede op. Ja. Så kan I sat hernede komme ud. Hvad? Så kan I sat hernede komme op. Hvad? Hvad er det? Ja, du kigger. What? Et nødt. Sat hernede med, du. Vil du kaffe på os? I sat hernede med et par pæne cykelrytter, hvad? Hold da kæft, du. Du ligger ikke og sover på den sidste etape. Vel? Altså på en hvilken som helst anden etape, der er det været fint, hvis du vil ind og tage en lue. Sådan er det. Sådan er det, når du er sportsmand. Så yder du alt, hvad du kan, så bliver du træt. Så skal du ind og have en lue. Og så cykler du igen. Ikke? Men altså, der vil jeg så sige, på den aller sidste etape, ikke? Ind til Paris, vi står til at vinde turen. Der ligger du sat nemlig ikke til at sove. Hvor lige for at tage en lue? Ja, du skal sat nemlig ikke ligge og tage en lue, når du skal køre Tour de France. Hvorfor det er derfor? Har du med? You know what I was doing. I was sleeping in there. Det er lige nøjagtigt det, der gør, at vi taber Tour de France, ikke? Det er, hvis du lægger dig til at sove. Det er det, der gør, at vi kan tabe turen, yeah, ikke? Lige nu, der står vi altså til at vinde. Nu kommer jeg op på cyklen her, ikke? Ja? Yeah. Kom så, Bobby. Så tager jeg dem op på den. Kom så. Nå, hvem er Pimme? How am I supposed to drive with this wheel here? Du sagde bagpå, Pimme. Yeah. Kom så for helvede, gutter. Det er så nice klart. Hør så lige, gutter. Nu slår vi en streg over det her, ikke? Nu skal jeg nok lade være med at køre mere i et. Ikke? Men så går ind, og så vinder I den tur til mig. Er I med? Ja. Nu vender du turen til mig. Ja. Yeah. Ikke? Er du med, Bobby? Ja. Det sagde jeg nemlig. Can I ask you something? Can I take a nap while I sit here? Nej, ikke nu, Pim. Ikke nu. Nu er jeg sagde nemlig køre mere på. I'm sitting here. Kom så stadig, gutter. I would do it. Ja, nu gør vi et sagde nemlig. Kom så. Ui! Om dagen har jeg lige fået lidt koldt kaffe ned over hovedet. Der kunne jeg mærke, at jeg blev rigtig frisk. Kom så, Bobby, for helvede! Nej, han juller. Så har vi et sataneme. Der er Eiffeltårnet. Det er Paris, det her, dog. Det er Paris, som jeg kender. Nej, for helvede. Hold da kæft, dog. Det er sataneme højere, end jeg har regnet med. Hold da kæft. Det kan de sataneme, franskeren. Det kan de sataneme. Byg tårner, hva? Det kan sataneme godt ske, at de er homoseksuelle, men tårner, det kan de sataneme finde ud af at bygge. Det er sataneme fint, det der, Bobby. Bare fuld fart frem. Så har vi sataneme scenen, du. Det er en af verdens største år. Det er nok det ligesom god enorm, den løber gennem Randers. Det kan jeg sige nemlig sige. Ej, det er stor byliv, det her. Det er sat nemlig en by for mig, det her. Det er Paris, du. Der er plads til armbevægelser. Og så Bobby Olsen, der hammer ind igennem Paris, du. Ej, for helvede. Så kan man ikke få det meget bedre. Se mig lige i gang, man. Hør, hvad han laver. Bobby, for helvede. Ej, for satan. Det er en fuldstændig gal vej, det her. Efter jeg har kørt med Pimme bag på et stykke tid, der blev jeg så træt, at jeg overhovedet ikke kunne holde øjnene åben. Bobby! Nej, for helvede, hvad satan skal vi hernede? Det var rigtig mærkeligt, fordi mine øjne, de var faldet i. Men dem her, de blev ved med at julle. Det er den fuldstændig forkerte vej, det her. Nej, jamen, jeg er fuldstændig chokket. Pludselig så tager mine to rytter, og de tager og kører væk fra vejen. Og allerede dengang, som de tager det første sving, der kan jeg se, at det går fuldstændig galt. De har ingen anelse om, hvor de er henne. Nej, for satan, det går galt, det der. Bobby, for helvede! Bobby, for helvede! Det går galt, det der. Det går satan af med galt. Åh, for helvede, Bobby. Nej, du er et kødhoved. Nej, han er overhovedet ikke klar over, hvor han er. Nej, for helvede! Nej, jeg sat der nede med nogle kødhoveder. Åh, for helvede da! Nej, for satan, I er nogle kødhoveder. Hvad satan tænker I på? Ui! Nej, for helvede da! Lige der, hvor jeg ramte ned i det ulækre vand, der kunne jeg bare se for mig, og mine forældre, de så fik Randers Amtsavis ind i brevsprækken, hvor der bare står Oksen fra Hammel,
død i fransk flod, der hedder Seine. Hvad satan laver du, Bobby? Du kører direkte ud i åen. Kom bare her. Nej, du er et flaphoved. And taste the funny water. It's such a funny experience. I was driving and then I had a party in the sea. Ja, du blev fuldstændig splitteravnet og vanvittig, Pim. Du satan er ikke rigtig klog. Og den fine dyre cykel, den er kaput nu, hva'? Pim! It's such a nice experience. Nu kommer du op for det. Come on, don't take a swim with me. Nu kommer du op. For satan i alle flaphatte. It has the funny taste, this water. Ja, dog satan er med en flaphat. Ingenting kan man sætte dig til. Nej, for helvede. Hold din kæft, Bobby. Sæt dig ned. I always used to fall in the canals when I was training back in Amsterdam. This reminds me of the good old times, Henning. Så kører du satan af med lige rigtig ud i åen. Lige fra den tone. Og så er det vundet bare lige op den ene i sæden. Faldt du i søvn på cyklen? Ja, så var den lige op den ene i sæden. Nej, du er en flaphat. Det er da koldt. I think I'll take one more trip. Ingenting kan jeg finde ud af. Nej, nu bliver du herop. I'll just take one more trip, dog. Nu bliver du herop, Pim. What? Personally, I wanted to stay in the water because it was so thick and warm. And also, the water tasted so funny. A combination of puke and gasoline. Det er simpelthen noget af det dummeste, jeg har været med til det her. Det er simpelthen en af de største fiaskoer, jeg har haft i min sportslige karriere, det kan jeg sige. Jamen, der er ikke så meget andet at sige til det, end at det var skuffelse. Ren og skær skuffelse. Der står de. To rytter, som du har gjort alt for. Du har kæmpet for dem, du har betalt deres løn, du har gjort alt, hvad der stod i din magt, for at de skulle blive toprytter. Ikke? Og så fejler de. En cykel totalt skadet, en anden på bunden af sagen, så kan det ikke blive meget værre. Hvad så nu? Hvad så nu, Pim? Nu er det sat nemme i jeres tur. Jeg har ikke flere idéer. Now we take a nice trip in the discotheques. Så tæt på var vi. Så tæt på var vi på at vinde Tour de France. Det er sat nemlig ligesom her med afkat at gøre. Hva? Hold da kæft. Fuldstændig fiasko. Og det vandt lidt. Hvad satan har han nu fundet på? Nej, for helvede. Henning. Han der, kan køre den, og så lige ned til Tam Tolut. I den der? Ja, det er den cykel. Pim, prøv at komme her og sætte den ned. Pim, så sæt den ned. Can you drive them to Tam Tolut? To win the tour? Oui. Så det kommer til Henning. Så lige inden det er for sent. Det er til at komme ind i bilen, så kører vi den ned, Henning. Så prøver vi det. Men jeg garanterer sagde nem ikke for noget. Nej, go. Så prøver vi det. Men det er sagde nem ikke med min garanti. Det er sagde nem ikke med min underskrift. Så prøver vi det. Så sagde den tæt. Så prøver vi sagde nem med det. Jeg får en genial idé. Fuldstændig genial. Ud af det blå, det er det, jeg kan. Det er at få de geniale idéer. Vi skal have forstærkning. Og det skal være nu. Og der vælger jeg så at købe en hjælperytter på det helt rigtige tidspunkt. Ikke? En cykeltaxa. Og det er det, der gør. At mens solen står op over Paris, så er der et lille hold fra Danmark, der vælger at tage røven på alle de store. Du er fuldstændig genial, Henning Brindahl. Sådan der, for helvede. Først så tog vi Armstrong, så tog vi Taylor, så tog vi Sylle, så tog vi Schallebær. Nu tager vi satan ind med alle sammen. Nu kan det gå hjem og bukke. For nogen er satan ind med Team Lucy oven på Champs de Louis. Kom så, gutter, for helvede. Kom så, for satan. Nej, for helvede. Så er det satan ind med Champs de Louis. Alle sammen har vi taget. Nu kan Armstrong satan ind med dem. Kom nu, jeg har det, gutter. Tak for helvede. Hej. Hej.
Oj. Ned at kysse målstregen. Der kommer Armstrong senere i dag. Må der ikke flere? Hvad har han over skulle have sagt? Mor og Henning Primdal vidste, hvad han kunne. Ikke? Må det være rundt Tour de France? Vi har startet nemlig rundt Tour de France, for min far helvede. Åh, han skal have klamme i morgen. Den gamle.